Hej alle på Team True North. Jeg hedder Sara Kvist, og jeg er 29 år gammel. Jeg er uddannet sygeplejerske og ernæringsterapeut, og har også nogle forskellige holistiske og alternative kurser med i bagagen. Jeg arbejder som pædagogmedhjælper i et netværk for unge med Asperger og autisme, og det er virkelig den rigtige hylde, jeg har fundet mig her. Jeg synes, det er fuldstændig fantastisk at arbejde med mennesker i alle relationer. Muligheden for udvikling er til stede alle steder, vi kigger hen, hvis vi vælger at kigge med de rigtige briller på. Det, som jeg synes er fuldstændig fantastisk ved jeres projekt, som jeg er blevet introduceret til gennem Thomas Dybro, som har fortalt varmt og åbent omkring det, det er at give mennesker muligheden for at udvikle sig på tværs af bokse og den måde, vi i vores samfund er sat op på i dag. Give folk nogle redskaber til at kunne finde det smukkeste frem i dem selv, være den bedste udgave af dem selv i alle henseender og i alle situationer. Det er en kæmpe gave, man kan give et andet menneske. Og det synes jeg er et fantastisk initiativ og en mulighed for at skabe en meget mere rummende og kærlig verden. Og jeg tror på, at hvis man arbejder sammen om at skabe den slags projekter i både små og store formater, så vil vi være i stand til at samle og kunne gøre en kæmpe forskel. Også i forhold til at på sigt skabe et nyt skolesystem, hvor man giver mennesker hver især lov til at udfolde sig på den måde, som de bedst muligt kan udfolde sig for at bringe det inderste, smukkeste, kærligste frem i dem hver især. Og jeg tror på, at jo mere vi er med til at vise mennesker, at det behøver ikke nødvendigvis at være på en bestemt måde, men at vi hver især kan tro på, at det vi gør, det er fantastisk, og tro på, at vi kan, og at vi ikke nødvendigvis behøver at passe ind i nogen som helst rammer. På den måde kan vi være i stand til at skabe en helt vildt smuk verden sammen. Jeg håber virkelig at høre fra jer. Ha' en fantastisk dag.